Ja, men så var jeg jo taget fat på CCJ'et. Og vi har jo sådan startet lidt tidligere på at snakke om dagbevidsthed og natbevidsthed. Men jeg er nødt til at alt nærmest at begynde lidt forfra for at få tingene til at hænge sammen og få tingene på plads. Fordi vi skal starte med at være fuldstændig sikre på, at vi er enige om, hvad bevidsthed overhovedet er. For hvis ikke vi har styr på det, så kan vi jo ikke snakke om det efterfølgende. Så derfor så vil jeg lige snakke om, hvad er bevidsthed overhovedet. Og derfor har vi så sat det her bimseri op. Og her har jeg jo prøvet på at få tingene sat op skematisk. Og jeg understreger, at det er sat op skematisk, men det er en nødvendighed for at forstå detaljerne. Fordi hvad er det levende væsen? Det er en kombination af de tre teoretiske betegnelser, som Martinus har, som han siger X1, X2 og X3. Fordi X1 er jo det guddommelige jeg, som vi alle sammen har til rådighed og til fælles, og til fælles med guddommen. Og derfor at der ligger der egentlig ikke nogen som helst individualitet i X1, fordi vores X1 er fuldstændig ens, men det har forskellige briller på hos de forskellige væsener, og derfor fungerer det vidt forskelligt. Og hvordan kan det nu fungere vidt forskelligt? Ved at noget er ondt, og noget er godt, og alt det der, når det er guddommens alkærlighed, der må vi lige i parentes bemærke, at vi skal jo forstå, at både det onde, og, som vi opfatter som det onde, og det gode, som vi opfatter som det gode, at det er begge dele, guddommens fuldkommenhed, der kommer til udfoldelse, uanset om vi kan lide det eller ej. Fordi vi skulle for længst være vokset fra det fænomen, hvor vi tegner et billede af guddommen, hvor vi kun klister alle de behagelige ting på guddommen, og så tegner et billede af djævlen og fanden, og hvad det nu er, og sætter alle de ubehagelige ting på fanden. Det er et gammelt bims, fordi guddommen er summen af de to ting, fordi når guddommen ser tingene med kosmisk bevidsthed, og det vil vi også få mulighed for hen ad vejen, så vil man kunne se, at der er noget, der er det behagelige gode, men det andet, det er det ubehagelige gode. Fordi der er ikke noget, der ikke er gode i den forbindelse. Og hvordan kan det nu være en nødvendighed, når guddommen er kærlig? Jamen det er en ubetinget nødvendighed, fordi vi ikke evner at opleve noget, hvis ikke at vi oplever det som kontraster. Og derfor er spiralkredsløbet en udvikling fra det mørke til det lys og til det mørke igen. For hvis ikke vi hele tiden går rundt i det system, hvor vi skifter mellem lys og mørke, så har vi ikke kontrasterne til rådighed, som gør, at vi kan være et oplevende, levende væsen. Sådan er det. Det var jeg. Så er det jo så sådan, at jeg er jo totalt ens,
Men hvordan har det nu fået forskellige briller på? Jamen det har det i form af, at det har fået tilført en skabeevne, som tilhører hvert eneste levende væsen individuelt. Og det er tilført i kraft af verdensenergierne, som består af de seks grundenergier og den syvende grundenergi, som er moderenergien. De seks grundenergier har vi jo hernede i det fysiske plan. Og hvis ikke at det guddommelige jeg havde den skabeevne til rådighed, så ville der ikke findes nogen individualitet. Og så ville der heller ikke være muligt for guddommen eller alle os at erkende noget som helst. Vi ville overhovedet ikke have noget liv overhovedet, fordi der var ikke noget at opleve. Det kan vi kun opleve ved, at guddommen skaber individualiteten i form af skabeevnen og kobler den på hver enkelt levende væsen. Men det er ikke nok, at man har et skabende jeg, og man har en skabeevne, fordi det er i sig selv heller ikke noget levende væsen. Hvornår bliver det så et levende væsen? Det bliver det først, når de to elementer får produceret noget, som kan mødes med andre levende væseners tilsvarende producerede elementer. Først når de kan mødes og interagere med hinanden på godt og ondt, først da opstår livet. Det er jo logik for burhøn, så jeg burde egentlig ikke behøve at sige det, men jeg synes, at det skal med for at få, ligesom man har overblikket over det, ikke også? Men det vil sige, livet, det er det, vi har i X3. Og skaberen, det er det, vi har i X1. Og evnen til at skabe livet, det er det, der findes i X2. Nå. Så nåede vi så langt, og nu skal jeg jo ikke ud af nogen tangenter, for så kommer vi jo aldrig til målet. Men vi ved jo, at vi gennemløber spiralkredsløb, som er baseret på de seks grundenergier, i det de hele tiden per automatik skifter styrkeforhold. Og dermed skifter, hvad skal man sige, reaktionsmulighederne for jeget og skabeevnen i henhold til forskellige aspekter i tilværelsen. Og det har vi så i åndsvidenskaben fået defineret med betegnelserne instinkt og tyngde og følelse og intelligent, intuition og hukommelse, som nogle grundfunktioner. Og der må man sige, at hvad man videnskabeligt, at det er jo svært at definere tingene, men vi må konstatere, at det er nogle funktionsmekanismer, som vi jo ikke er i tvivl om, er forskellige fra hinanden, og som udgør den samlede mulighed for os. Og de kommer til udtryk efter tur i spiralkredsløbet. Og det vi oplever som et levende væsen, det er jo, at vi kommer til at interagere med andre levende væsener, det vil sige andre konglomerater af X1, X2 og X3. Og da vi er forskellige på alle felter, mere eller mindre, så vil vi agere med hinanden
Og der vil opstå, hvad skal man sige, berøringsproblematikker, som giver anledning til, om man er enig eller ikke enig, og hvad man synes og ikke synes og alt det der. Og det er bestemt af vores udvikling inden for de der tyngde, eller inden for de grundenergier. Og det er det, der er livets oplevelse. Det er det, der skaber vores karma. Og det er det hele taget, det hele drejer sig op i praksis. Men denne enorme oplevelsesmekanisme, den har jo sine styringer, og de styringer, de er jo så opstået grundlæggende ved, at de forskellige grundenergier skiftende af forskellige styrke, og der er der en automatik, der drejer på knapperne heroppe, så de får forskellige styrkeforhold, og dermed også, at vi udvikler og får placeret forskellige karakteregenskaber. Og det er jo meget, meget kort sagt, fordi det er jo enormt kompliceret. Men sådan er det jo. Og når vi så agerer i forhold til andre levende væsener, hvad er det så, der sker i vores konglomerat her? Hvad er det, der sker for os til at reagere og bruge vores grundenergi og alt det der? Nu har jeg ikke talt om de seksuelle poler. Vi kan jo ikke blandt andet fange sammen på én gang, fordi så bliver det jo forvirrende. Jo, så skal vi huske på det teater, som Martinus har skrevet om i relation til, hvordan at bevidstheden fungerer. Nu nåede vi til bevidstheden. Det var der, vi skulle hen og have fat. Vi er nået frem til at skulle finde ud af, hvad er bevidsthed. Jamen bevidsthed, det er jo jegets ønsker og handlinger igennem sine skabeevner, der er baseret på de talentkerner, der er til rådighed. Og det er jo det, Martinus talte om som teateret. Og der er så et... Ja, der bruger han så modellen, at teateret er livets oplevelse. Fordi teateret består af kulisser. Og kulisserne, det er de iklædninger, som hver enkelt væsen på, uanset hvilket niveau det findes på, er iklædt og deltager i spillet. Og hvad er det så for nogle rollehavende, der er i det teater? Der er i princippet kun to, og det er en selv og guddommen. Men guddommen er jo udspaltet, eller rettere sagt, er uddelegeret til en forfærdelig masse bimser på alle niveauer. Og det er dem, som er med til at spille teateret. Og de er iklædt forskellige iklædninger. Hesten er iklædt en iklædning, fordi den er på et niveau, og grisen er på det andet, og regnormen på et, og vi er på et. Der er så også iklædt en hel masse andre, som slet ikke er på det fysiske niveau, og det skal vi så ikke snakke om, for ikke at blande det hele sammen, så bliver det forvirret. Men vi taler så på det fysiske plan. Og det her teater her, der har vi jo sådan livets oplevelse, som jeg siger. Og nu ved vi, at vi alle sammen repræsenterer guddommen i forskellige forklædninger. Men vi ser det ud fra vores eget synspunkt,
hvor vi sådan set også repræsenterer guddommen, men hvor vi følelsesmæssigt repræsenterer os selv ved erkendelsen af, at vi er et jeg, som mener og tror og ved og handler og vil og har vilje til en forfærdelig masse ting. Og det er det spil, der er. Og hvad er det så, der sker? Vi ser nogle forvirrede elementer her. Vi ser en guddoms X1, jeg, som er også vores jeg. Vi ser en skabeevne, og så ser vi det skabte. Hvordan fanden arbejder det sammen? Jo, det er sådan, at der findes jo en masse talentkerner her i skabeevnens regi. Og de talentkerner kan vores jeg ikke se bort fra, fordi det er jo nogle oparbejdede erfaringer, rutiner, automatikker, som gør, at vi uden at bruge hjernen, som jo er øvrigt ikke er andet end en lidt avanceret kødklog, til at kommunikere med det ikke fysiske, ja, så har vi jo altså disse talentkerner, som påvirker jegets reaktionsevner. Og jeget er jo spilleren. Og der siger Martinus jo så symbolsk, at alle disse talentkerner, de er jo gemt i baglokalet. Og de er jo med i automatikken i teaterforestillingen, fordi det reagerer vi jo ud fra, uden at bruge bevidsthedens overvejende element, det er automatik. Men så er det, vi nu kommer og ser den store teaterbims der, og vi ser, at jeget er jo vores jeg, som spiller en rolle i forhold til alle de guddommelige andre jeger, som også er selvstændige jeger. Og reelt er det altså kun os selv i forhold til guddommen, men det er alligevel uddelegeret i mange forskellige varianter. Men, og det er bestemt meget af det, vi gør, og også meget af det, at modspillerne gør, alt sammen bestemt, eller næsten alt sammen bestemt, at talentkernerne i de enkelte væseners skabeevne. Men i betragtning af, at vores jeg godt nok spiller med, men har evnen til også at sidde stille og betragte spillet og tage forhold sig til spillet og ser, hvad der sker og mener, det og det burde være anderledes, jamen så har jeg jo mulighed for med sit andet, hvad skal man sige, udposning, at gå ind og handle ud fra erfaringerne ved at være tilskuer. Og det er der, udviklingen til en vis grad kommer frem. Og det, som man oplever ved at være det jeg, der sidder i tilskuerrummet og ser på skæbnespillet, den oplevelse, det er det, Martinus kalder dagsbevidstheden. Læg mærke til, nu er vi ved at være nået til nogle af de punkter, vi skulle have frem og snakke om. Det er dagsbevidstheden, som er defineret ved det betragtende, observerende jegs oplevelser af at se sig selv og de andre har guddommen spille teater. Og så det er der, at vores jeg kan gå ind med sin dagsbevidsthed og sige, jamen den handlingsmønster, vi ser der i spillet,
Det er jeg ikke indstillet på at skal fungere fremover, fordi det kan jeg ikke lide. Det vil jeg have lavet om. Og så bimser jeg ud, og så sidder jeg og reagerer som det medspillende ud fra erfaringen fra tilhørende jeg og siger, jamen nu skal det skulle laves om. Nu skal jeg ikke gå ud og slå på det menneske der. Nu skal jeg snakke fornuftigt med det. Og far for eksempel også. Og i den måde er udviklingen, den kører på, baseret på væsenets bevidsthed, som er beskrevet i hele det her spil. Og det kan jeg ikke gå i detaljer med, så bliver jeg heller ikke færdig. Men der er jo både noget, der kommer fra det ene og det andet og det tredje af disse grundenergier, som hver især, når vi ser på det her, har dannet sig en form for fungerende fremtoning på en eller anden måde, så godt som det nu er udviklet tid ud fra de energistyrker, der er stillet til rådighed. Og det betyder, at instinktet går på noget som er en gammel automatik fra tidligere spiralkredsløb, som er det, der egentlig styrer vores selvopholdelsesdrift, og som styrer i særdeleshed dyrenes selvopholdelsesdrift, og til en vis grad lidt planternes, men det er det, der styrer, uden at vi involverer vores bevidsthed i øvrigt i det. Bortset fra, at vi kan tage afstand fra det og reagere på det. Tyngdeenergien er jo det fysiske stofskabende element, men også det, som har fået prædikatet ondskabens energi, fordi det i forbindelse med selvopholdelsesdriften er med til at være egoismens grundlag. Så kommer vi til følelsen. Det er også et stofskabende element, fordi hvor tyngden er eksklusions varmeudviklende, så er følelsen pullfremkaldende og neutraliserende, og det er spændingen imellem de to, der overhovedet er i stand til at skabe de fysiske stof, som vi fremtræder med som læger og alle vores omgivelser. Men samtidig så danner spændingen imellem tyngden og følelsen, som er de to grove stofdannende elementer. Spændingen derimellem danner elektricitet. Nu skal vi tale lidt abstrakt på det, fordi sådan Martinus var jo ikke videnskabsmand, og derfor må vi se det i store sammenhæng, fordi Martinus kunne måske nok hente al den viden i detaljer, men så ville han aldrig blive færdig, så derfor så var han nødt til at tage det lidt som lidt overfladisk. Men den skaber elektricitet, som er den bærer energi, bærer bølge energi, som er mere til at danne hele vores bevidsthed. Sådan er det faktisk. Men nu har vi talt om de to stofskabende elementer, tyngde og følelse. Og nu kommer vi til de intellektuelle elementer, som er intelligensen, som er den, der har betydning for, at vi kan gå ind og tænke, er det nu fornuftigt? Eller hvad har jeg lyst til, og hvad vil jeg, og alt det der, og prøve på at analysere tingene. I ved jo godt, hvordan intelligensen virker. Så har vi intuitionen, den er meget, meget, meget let udviklet.
intelligensen er meget forskellig udviklet hos de forskellige, men intuitionen er meget lidt udviklet hos alle, fordi intuitionen den vokser først op, når vi når til en slags kærlighedsfølelsestilstand, som gør, at vi er på vej til at kunne få vores bevidsthed og alt det der. Og det er jo det sjove ved det, at intuitionen, det er faktisk kontakten til den guddommelige totale viden. Og intuitionen kan bringe færdige resultater fra det guddommelige videnshav, som Steiner kaldte Kasiokonikken, så der er andre, der har tænkt i de baner. Men der kan intuitionen hente resultater, som man ikke kan komme i tanke om med intelligensen. Og jeg kan lige sige lidt om det, uden at jeg kører af sporet. Intuitionen er et synsoplevelse i forhold til følelsesoplevelser. Fordi intuitionsoplevelserne, der hentes fra det guddommelige videnshav, det er et guldkopier af alt, hvad der er sket i universet i alle evigheder. Men det er guldkopier, sådan at alt det ubehagelige, som vi ville opfatte som ubehageligt på det fysiske plan, det er slet ikke ubehageligt, fordi man ser ved intuitionen kun den totale forståelse, og dermed er alt så godt. Og dermed er der ikke nogen ond fornemmelser oplevet i det. Men nu er det jo ikke altid det, det drejer sig om. Fordi når Niels Bohr fik et resultat, som han kæmpede for at skaffe sig, det fik han nemlig, ved vi, og Einstein fik det også enkelte tilfælde. Resultaterne, som de så gerne ville have, men der fik de resultaterne for ærende, og bagefter måtte de kæmpe for at forstå, hvordan sagen skal forstå det resultat. Men det er intuitionen. Og det er jo ikke det samme som intelligens, men det er resultater, man får forærende. Og det er meget, meget lidt udviklet på nuværende stade, fordi vi er ikke nået så langt. Så intuitionslægemet er nærmest i fostertilstand. Så kommer vi til sidst til hukommelseslægemet. Og det lægeme, det er det, som gør, at vi overhovedet kan bruge flere eller de fleste af de andre energier. Ja. Jeg skal lige afbryde dig over det. Du forstår her ved, at intuitionen, den er vi udviklet nok til at få det for det udenfor. Så vi kan godt blive enige om, at intuitionen, den er guddommelig. Det er sammen, vi er enige om. Ja, ja. Men jeg påstår, at vi hernede alle sammen, mere eller mindre, får intuitionen ned i os. Og vi får den, specielt kvinderne, de har deres følelser med energier, hvor de får den ned. Der er nogen, der er mere eller mindre følsomme, og de får den altså. Hvis de er lærer, og hvordan den virker, fordi der er også forskel på, hvordan den virker. Det er en, der kommer lige pludselig ned, og det er den første tanke og den første idé, vi får ned. Derfor så forstår jeg, at vi alle sammen er mere eller mindre udviklet. Der er også mænd, selvfølgelig, der får den følsomme mænd, ikke? Men det er kvinderne, blandt andet, der får den udviklet, at vi alle sammen udvikler mere eller mindre til at få den ned. Jamen alt det er fuldstændig enig med dig i. Okay. Det er ikke noget problem. Som du sagde før, fordi, ja. Kunne vi ganske godt bare lige tage det her, hvor Vi er i dyreriget nu. Ja. Det er den orange. Intuitionen, det er den blå.
Og du kan se her, der er den latent. Det er derfor, vi kun får den i bitte små glimt, ja. Men den er der selvfølgelig. Ja. Ja. Det er også det, Kim siger. Det er også det, du siger. Ja. Det er præcis, det, du siger. Det er en gang med, og så er den med fangten. Ja, vi kan ikke, du kan ikke tage fra den. Det er noget, du får. Nej, det er kun lige glimtvis, som også er kursieren siger. Det er derfor, den er latent, men den er der. Den er der. Undskyld. Jo, men altså, det er jo en diskussion om en gradsforskel i den her sammenhæng, fordi den ultimative, intuitive tilstand har man først, når man får kosmisk bevidsthed, for der er det ikke glimt, der opleves, om det er det, vi underforstår, er det, vi taler om i vores nuværende situation, både om det er kvinder eller mænd eller hvad det er. Det er glimt, vi får ubevidst og uden forudfattende, hvad skal man sige, tilsvarende, eller hvad det nu er. Men den virkelige intuition er den, man har, når man får kosmisk bevidsthed. Der har man nemlig total adgang til intuitionen. Man kan til et hvilket som helst tidspunkt intuitivt gå ud og sige, det problem, det skal jeg lige have set på intuitivt, så kommer løsningerne fuldstændig færdige med det samme. Og det var det, Martinus har brugt til at prøve på at forklare den store sammenhæng. Så det er altså en kæmpe gradsforskel, men det er små gradsforskel, som du påpeger med stor ret. Og jeg får også en gang imellem et lille intuitivt prik. Men og det får jeg jo så sådan en klar drømme på en eller anden måde. Det er også en slags intuition. Men det er i småtingsafdelingen. Men vi konstaterer her, at vi har til rådighed i elementer, som danner vores legemer, og som er de grove ting. Og så har vi til rådighed de elementer, som er intellektualitet, som er de andre her. Og de danner alle sammen legemer. Og nu afholder jeg mig fra at begynde at snakke om alt det, der ikke er synligt, for så kommer vi jo ikke videre. Men vi har faktisk et synligt eller ikke synligt legeme i forskellige udviklingsniveau af alle disse grundenergier. Og da der kun er én grundenergi, som er i stand til at bære det totale dagsbevidsthed, det vil sige den tilstand, som jeget har til rådighed, når jeget sidder i tilskuerlogen og kigger på spillet, der har jeget grundlæggende denne dagsbevidsthed til rådighed, som er i det legeme, som kan bære det, og som er det dominerende på det givne tidspunkt. Men et hvert af legemerne bidrager med en mere eller mindre lille bitte del af dagsbevidstheden. Så den totale dagsbevidsthed er jo baseret på summen af alle de små tilskud fra de forskellige energilegemer. Og de skal vi jo huske på. Men det er jo logik for os, det vi underforstået i, fordi vores dagsbevidsthed, som vi selv oplever den, og der er det jo ikke hjernen, vi taler om her, det er det bevidsthedsmekanisme, vi ser her, det er slet ikke den der. Det er den mekanisme, vi arbejder med hele tiden og til enhver tid. Og som gør, at vi tager stilling til tingene. Fordi vi har jo erkendt os selv, at vi har en vis, ja, instinkt, der vi måske ikke erkendt,
end at vi har en vis form for følelse, og vi har en vis form for intelligens, og så videre, så videre, så videre, så videre. Og når jeg før talte om, at tyngde og følelse og de grove energier, der skabte legemer, der skabte stof på det fysiske plan, så skal vi lige her tilføje, at når intelligensen er vokset til en passende størrelse, så er den i stand til langsomt efterhånden, som den vokser, at styre følelsen mere og mere og mere, indtil intelligensen er så udviklet, så er den, så den er i stand til fuldstændig at styre følelsen, så følelsen ikke får en chance for at gøre noget, som ikke intelligensen har tilladt. Og så er følelsen blevet en intellektuel element, fordi så er det blevet til noget kærlighed, i stedet for at være til stofdannelse. Der sker en overgang, en slags udviklingsmekanisme, som styres af intelligensen alene, ved at den omsnører følelsen, så den ikke får lov til at skabe sig. Det er så undgår vi at få tossegode mennesker og dumme fanatikere og alt, hvad man kan kalde sådan nogle tosser, der kun har følelse og ikke har nogen intelligens rigtigt. Kunne vi må have en pause? Ja, vi skal holde pause. Jeg skal også tænke. Nå, vi holder en pause.